Velkommen i Sankt Knuds Kirke. Det er i dag 13. søndag efter Trinitatis. Lad os bede en bøn sammen. Lovet være du, Jesus, menneskesøn, som har indbudt os til at have fællesskab med dig, og vil, at fællesskabet skal vare ved i al evighed. Du er vor Herre, og dog vil du tjene os. I dig er det evige liv, og alligevel måtte du drikke dødens bæger. Du er verdens lys, og alligevel gik du ind i mørket for at frelse os fra de magter, der vil binde os og blinde os. Men alt for tit vil vi kun os selv og unddrage os det ansvar, som du har givet os for hinanden. Vi beder dig, riv os ud af vores selvkredsen, fyld os med medfølelse og offervilje, så vi gør de gerninger, du lægger hen til os. Sådan skal vi prise dig og din far i himlen fra evighed til evighed. Amen. Og evangeliet til denne søndag står hos evangelisten Matthæus i kapitel 20, fra vers 20 til 28. Der kom Zebedæus sønnernes mor hen til Jesus sammen med sine sønner, kastede sig ned for ham og ville bede ham om noget. Han spurgte hende, hvad vil du? Hun sagde til ham, sig, at mine 2 sønner her må få sæde i dit rige, den ene ved din højre, den anden ved din venstre hånd. Jesus svarede, I ved ikke, hvad I beder om. Kan I drikke det bæger, jeg skal drikke? Ja, det kan vi, svarede de. Han sagde til dem, mit bæger skal I vel drikke, men sædet ved min højre og ved min venstre hånd står det ikke til mig at give nogen. Det gives til dem, som min far har bestemt det for. Da de 10 andre hørte det, blev de vrede på de 2 brødre. Men Jesus kaldte dem til sig og sagde, I ved, at folkenes fyrster undertrykker dem, og at stormændene misbruger deres magt over dem. Sådan skal det ikke være blandt jer. Men den, der vil være stor blandt jer, skal være jeres tjener, og den, der vil være den første blandt jer, skal være jeres træl. Ligesom menneskesønnen ikke er kommet for at lade sig tjene, men for selv at tjene og give sit liv som løsesum for mange. Således forkynder Herrens ord. Amen. Når man ser fjernsyn og kommer til udsendelserne om vejret, optaget ude i landet et eller andet sted her om sommeren, så kan man sommetider se mennesker, der prøver på at komme med ind i billedet. På en eller anden måde har de opdaget, hvor optagelser finder sted, og så handler det om at komme med. Og det er ikke kun børn. Nej, sandelig også voksne. Selvfølgelig ved de pågældende godt, at det ikke er dem, det handler om. Men derfor er det alligevel sjovt at komme med. At standse op eller stikke hovedet frem, så alle kan se mig. Jeg ved ikke, om de 2 Zebedæus sønner har haft det på samme måde. Egentlig vidste de jo godt, at det ikke var dem, det handlede om, men derimod mesteren selv. Men tænk, om man kunne komme lidt med i billedet og sidde på højre og venstre side, tænker moren. For tronen og højre og venstre side, det er jo dem, man tilbeder. Nej, siger Jesus. I skal være tjenere, som menneskesønnen er kommet. Ikke for at blive tilbedt, men for at tjene til frelse. Men de tænkte, tænk om andre bare kunne få en lille fornemmelse af, at også jeg er med. Og de 10 andre blev sure og vrede. I hvert fald er det lykkedes dem at få deres mor til at gå i forbøn for dem. Ære være det. Lidt ligesom når man ser og hører i nyhederne, at der er flere tilfælde af forældre, der henvender sig til universiteterne og klager over, at deres barn er blevet dumpet til prøve. Det er bare for meget, herr professor. Ikke sandt? Curlingbørn. Ikke kun i børnehaven, men nu også som voksne. Jeg tror lige, I skal klappe hesten, siger Jesus. Ved I egentlig, hvad det indebærer? Kan I drikke det bæger, jeg skal drikke? Ikke kun at blive tilbedt, men at tjene. De 2 står sandelig ikke tilbage for noget. Jakob og Johannes blev også kaldt tordensønnerne. De var ikke kede af det. Ja, det kan vi, svarede de. Den sætning her har jeg tænkt så mange gange over.
For Jesus er jo bemærkelsesværdigt. Mit bæger skal I vel drikke. Det er overraskende, for Jesu bæger var det bæger, han drak, da han hang på Golgata. Det bliver i Gamle Testamente kaldt for Guds vredes bæger. Der er noget af det, Jesus drikker, som enhver af os skal drikke. Et lige som Jesus. Ja, I skal også drikke af mit bæger, af lidelsens bæger. Jeg tror, det er et tema, som mange kristne har det svært med. Lidelserne. Og det vil jeg gerne i dag standse ved, nemlig lidelsen, som disse to sønner og deres mor netop blev knyttet til Jesus med. Men jeg har registreret noget påfaldende. Det er tydeligvis blevet vanskeligere at tale om Gud og lidelse i et moderne, sekulariseret velfærdssamfund. Når Gud ikke er det naturlige og uomgængelige omdrejningspunkt og orienteringspunkt for alt andet, så bliver Gud mere vakkelvoren, og vi bliver vakkelvorne i mødet med lidelsen. Og vi kan ikke rigtig tale lige frem om Gud og lidelsen. Vores lidelse forværres af det naive håb, at alle vores problemer på en eller anden måde må kunne løses gennem videnskabelig fremskridt, og ikke bøn og menighedsliv. I Kristeligt Dagblad var der engang et interview med en ung mor, der havde mistet et barn i sygdom. Før jeg mistede Caspian, troede jeg, at netop kirken var det rum, hvor man altid kunne få trøst, når man oplevede modgang. Men det viste sig i perioder at være det mest uudholdelige rum af alle. Citat slut. Kirken var blevet det mest uudholdelige rum af alle. Sagt af en, som har brugt det regelmæssigt. Hvorfor? Fordi hun var blevet vant til en tale om Gud, der ikke rigtig gav plads til at forbinde Gud med smerte og lidelse og modgang. Gud var på en måde altid på lykkens og fremgangens side. Og denne mor sagde så videre: når man befinder sig i en stor sorg og ikke oplever sig rummet i kirken, kan man hurtigt føle, at det er en selv, der er noget galt med. Men måske er det i virkeligheden kirken, der leverer en forkert forestilling om, hvem Gud er og hvilket liv vi skal forvente. Kristendommen lover os ikke et liv uden sygdom og død. Vi er ikke blevet lovet andet, end at vi er frelst af tro. Citat slut. Måske nogen her har haft samme oplevelse i vores kirke. Vi trænger til at genvinde den bibelske, kraftfulde, frimodige tale om disse ting. Sådan som vi også finder det i mange af de gamle salmer, for eksempel som vi synger i dag: verden ejer ingen lyst, som kan fylde dette bryst, men når du min bliver nær, himlen alt jeg ejer her. 680. Eller som vi skal synge lidt senere: nærmere Gud til dig, nærmere dig, er det en korsets vej, du viser mig, altid dog synger jeg, nærmere Gud til dig, nærmere dig. Nummer 26. Og i Nytestamentet tales det meget lige ud om lidelse og prøvelse som en naturlig del af et kristen menneskes liv. 2. Timotheus 4:5. Men du hold altid hovedet koldt, bær dine lidelser, gør din gerning som evangelist og fuldfør din tjeneste. Jakob 1:2. Mine brødre, I skal kun regne det for glæde, når I kommer ud for prøvelser af forskellige slags. Eller 1. Peter 1:6-7. Der skal I juble skønt endnu en kort tid, hvis det skal være, må lide under prøvelser af mange slags, for at jeres tro, der er mere værd end det forgængelige guld, der dog prøves i ild, kan stå sin prøve og blive til pris og herlighed og ære, når Jesus Kristus åbenbares. Prøvelser af mange slags.
Det vil sige, lidelserne, som kristne møder, er alle mulige slags lidelser. Sorg og lidelser ved dødstab, ved skilsmisse, ved ulykker, sygdom, store vanskeligheder med små og voksne børn, ægteskabskriser, depression, prøvelser af mange slags, som på en mærkelig måde forbinder os med Kristus selv. 2. Korinther 1. Mit bæger skal I vel drikke. Mit bæger skal I vel drikke, lidelsens og prøvelsens bæger. Og i 2. Korinther 1:5 kaldes vores prøvelser og lidelser lige frem for Kristi lidelser. De kommer i rigt mål til os. Vi må altså se os tæt forbundet med Kristus i alle slags prøvelser, om det er at gå i stå eller i stykker, om det er at få nok eller gå amok. Det her handler ikke om at udregne en meget klar og tydelig mening med lidelsen og give et klokkeklart svar på, hvor eller hvem de kommer fra. Men det handler om, at når vi rammes, ikke hvis, men når vi rammes af lidelser og smerter, så kan vi, mens vi græder og klager og sukker, se dem som noget, der samtidig forbinder os med Kristus. Og med Kristus og lidelsene er det jo sådan, som det står i Hebræerbrevet 5:8. Skønt han var søn, måtte han lære lydighed af det, han led. Lidelser kan altså forvandle noget i dit liv. Fra at føles som noget dybt uretfærdigt, urimeligt, ubærligt, kan det blive til prøvelser, der udsætter troen for ildprøven, så troen bliver mere værd end det forgængelige guld, som Peter skriver. For pludselig ser du, at det aldrig er dig, der holder sammen på Gud, men at det altid er Gud, der holder sammen på dig. Malcolm Muggeridge, en engelsk forfatter og kendt medieperson, der døde i 1990, begyndte meget sent i sit liv at tro på Kristus. I modsætning til, hvad man kunne forvente, ser jeg tilbage på oplevelser, der på det tidspunkt virkede særligt ulykkelige og smertefulde. Nu ser jeg tilbage på dem med en særlig tilfredsstillelse. Ja, jeg kan faktisk sige fuldstændig oprigtigt, at alt, hvad jeg har lært i mine 75 år i denne verden, alt det, der i sandhed har beriget og lyst op i min tilværelse, er sket gennem sorg og ikke gennem lykke, uanset om jeg så stræbte efter den eller opnåede den. Med andre ord siger jeg, hvis det skulle være muligt at fjerne sorgen fra vores jordiske tilværelse gennem et eller andet narkotikum eller noget andet medicinsk hokus pokus, ville resultatet ikke være, at man gjorde livet herligt, men at man gjorde det for banalt og trivielt til at være udholdeligt. Det er naturligvis, hvad korset betyder, og det er korset, der mere end noget andet har kaldt mig uimodståeligt til Kristus. Citat slut. Er det ikke lige netop det, som tidligere Ribe-biskop Olof Olesen oplevede som ny præst i Horsens? Han besøgte en døende mand på sygehuset, der var fuldstændig uimodtagelig for kristendom, men som mut gik med til en salme. Jeg ville synge salmen, det kostede ej for mig en strid, men det blad manglede i salmebogen. Så sagde jeg til Gud, at nu synger jeg den salme, jeg slår op på. Jeg åbnede bogen og så forskrækket, at det var en salme, jeg aldrig ville have valgt i denne situation. Det var Gud efter dig, jeg længes. Men jeg sang den for den syge, der straks blev opmærksom. Ved første vers vendte han sig om på ryggen, ved det andet vers vendte han sig helt om imod mig, ved det tredje greb han min hånd, og ved det fjerde begyndte han at græde, og da jeg var færdig, udbrød han, det var min mors salme.
Hvordan har du dog fundet den? Den salme havde hans mor altid sunget for sine drenge og bedt dem om aldrig at glemme. Men han havde sejlet verden rundt og glemt både den og sin Gud. Nu hvor jeg ligger og skal dø, kommer min mors salme til mig igen. Manden døde kort efter, men jeg er sikker på, sluttede biskoppen, at jeg skal se ham igen, og der skal vi tale sammen om hans mors salme. 498. Gud, efter dig jeg længes, når jeg af synden trænges. Til dig står al min lid. Jeg på dit ord, o Fader, på nåden mig forlader. O Herre, vær mig mild og blid. En mors salme. En mors udholdende bøn. Netop korset, der mere end noget andet kaldte ham uimodståeligt til Kristus. Du vinder sejrsprisen i Guds rige, den uvisnelige livets sejrskrans, ved at lade dig binde til Kristus gennem tro og dåb og lidelse. Så hans sejr bliver din sejr, fordi du bliver løskøbt fra din synd ved hans død på korset. Hos os her vil vi ikke kun vise vellykkethed, glæde, overfladisk, ja tak, jeg har det godt stemning. Nej, her er der også plads til korset. Hans kors i dit liv, med nederlag, smerte, sorg, lidelse, mislykkethed. For der forsvinder også noget af trangen til at herske over hinanden og være størst og blive tilbedt. Ja, et sådan fællesskab vil der være mindre hovmod og herskesyge og se mig stemning. Der bøjer vi os ned for hinanden og til hinanden og græder med hinanden og glæder os med hinanden. Bæger bruges nemlig ikke kun i Bibelen om vredens eller lidelsens bæger. Der er også tale om helt anden slags bæger. Frelsens bæger. Salme 116, vers 13. Jeg løfter frelsens bæger og påkalder Herrens navn. For det er korset, der mere end noget andet har kaldt mig uimodståeligt til Kristus. Dette bæger er derfor blevet frelsens bæger, fordi der var en, der drak vredens bæger for dig. Ham, der gav sit liv som løsesum for dig. Den bedste plads. Gud velsigne din vandring. Amen. Herre, lad os se dig gøre godt mod os. Forløs os til at bære lidelse, til at lade dig råde og til at tjene af taknemmelighed og opofre os af glæde. Herre, hør vor bøn. Amen. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred i Jesu navn. Amen.